Marcus Bay, velkommen til Viborg. Tak. Efter 4 år i Ajax Amsterdam, så er du nu klar til at vende tilbage til Danmark. Hvorfor er Viborg det rette sted for dig? Jo, men altså, Viborg, de har valgt at tage en chance for mig. Jeg har selvfølgelig været meget skadet og sådan, men de er lige rykket ned, og de har brug for nogle nye kræfter, og de har ambitionerne om at rykke op igen, og det er også det, jeg har ambitioner om, så på den måde er vi et godt match, og det er en stor klub og nogle gode mennesker, så det hele passer. Du har trænet med her i et stykke tid, så har du lige været tilbage i Holland og kom så tilbage til Viborg igen. Hvordan har du selv oplevet de sidste par uger? Jo, men de sidste par uger har været meget op og ned. Selvfølgelig har det været dejligt at være hjemme i Danmark igen og se sin kæreste og familie og sådan. Men altså, det har også været hektisk. Der har været nogle ting, der skulle på plads først, og så det har været meget op og ned. Men det er kommet på plads nu, og det er jeg glad for. Og du har som sagt trænet med her. Hvordan har dine nye holdkammerater taget imod dig? Jo, men jeg føler allerede, at jeg har været her i et år nu. Jeg snakker rigtig godt med alle sammen, og jeg er blevet taget godt imod, og der er ikke noget med, de føler, at jeg er en konkurrent eller noget. Vi klinger godt sammen, og det er vigtigt, og vi også passer sammen ude på banen. Og hvis du skal sige lidt om dig selv som spiller, vi ved, at du er 20 år central midtbanespiller. Hvilke kvaliteter håber du, du kan tilføre til vores hold? Jeg håber, jeg kan tilføje nogle offensive kvaliteter. Jeg er meget rolig på bolden, og jeg har et godt blik for andre, så jeg håber, jeg kan levere nogle assist og forhåbentlig også nogle mål. Og så bare vindermentalitet. Jeg hader at tabe, så det er, hvad jeg kan bidrage med.